Jeg hedder Søren Pape Poulsen, er borgmester i Viborg Kommune. Jeg vil gerne starte med at kvittere for det fremragende samarbejde, som idrætsrådet og kommunen har. Jeg synes, vi gør hinanden rigtig gode. Viborg Kommune har været igennem nogle store forandringer. Vi har skulle spare mange penge, men vi har også haft øje for, at det skal være et godt sted at leve og bo. Og derfor har vi prioriteret fortsat at have en god opbakning til vores idræt. Der foregår så meget fremragende i vores foreninger og frivillige arbejde, og det er også blandt andet derfor, at vi bliver årets idrætskommune. Det synes jeg er grund til at glæde sig over. Vi er bredt i deres kommune, og nu har vi lige byrådet vedtaget en elitesatsning. Jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at det betaler sig at satse på idrætten. Vi har valgt at tage den satsning de sidste 4 år, og det fortsætter vi med fremover. Idrætten gør rigtig meget godt for rigtig mange mennesker, børn, unge og ældre i vores kommune.